Ah, der er lidt vind. Det er der. Ja, det er øst. Hvad? Spot derfra. Det er vind. Nej, ah, vest. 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 Vest er det ord. Meget af det der. Hvad sagde den, når der kommer tråd op her? Ja. Det har jeg heller ikke været for. Nej, det er også noget nyt. Ja, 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 ja. Skal vi ikke gå ind på revlen og starte der? Hvorhen? Jo, det er sådan. Fordi så har du stadig medvind, man kan fiske ind af her. Det er den der revle der, jeg stod ude på. Hvor jeg gik helt ud på enden og kastede, fik jeg fisk helt ude for enden. Slagt ud på kast. Hvor jeg afkrogede sådan 4 på 45. Og hvor jeg kastede igen. Hvor så den femte fisk, der huggede. Det var sådan en, jeg tror 5,2 eller sådan noget. Jeg var lige bytte 4 med den der, ikke? Ja. Helt derude. Det er altså også, det er altså også sejt, og det var max 10 kast. Og hvor du er, jeg har været ude mange gange og kaste og gøre det samme. Det er ikke sket siden. Nej. Det er hjørnet, der går revl ud der. Og det er strømmen løber ind over her. Ja. Også fint lige at få fisket der, fordi at, så går man ikke og savner, man ikke har været her, altså lige. Og så vil jeg sige, der er ikke så meget tang. Ej, gudskelov. Og man kan kaste langt. Ja. Jamen. Man får bare lige lidt lingue på, men ja, ja. Det der mener, det her, det er sådan en fluehug. Og vejret er til det her, på begge ja. Sider inden foran, ikke? Man står på revlen og fisker ind over, når der er strøm, ikke? Og fisk. Og fisk der. Det er god fisk, eller er det en rygkroning? Ja, jeg tror det er en rygkroning, jo. Horne. Jeg ser ellers godt ud. Den bukkede godt og stod helt stille og det hele. Altså. Ja, lige præcis. Den har hugget klokke rent med røven. Eller ryggen. Ja, selv med enkeltkrog, du. Hva? Ja, selv med enkeltkrog på. Ja, ja, jeg skal ikke fiske med andet, du. Nej. Det er ren svenskerkyst, det her, mand. Hvad er det? Jeg siger, det er ren svenskerkyst. Ja. Kæmpe sten, altså. Åh.
Så han går ud på badekar, kan jeg se, mand. Han er helt væk. Ja, han er gået rundt. Nå, derude, ja. Ja, ja, ja. Ja. Hvad laver han? Og han er ude og hente blink, tror jeg. Så sidder en hare og kigger på ham oppe på toppen. Nå, oh, ja, ja. Så kan jeg lave han, mand. Ja, ja. Jeg fisker bare videre, der er stille og roligt derhen. Ja, ja. Ja, ja, det er, det er, det er, det er en god plads, det her. Så har vi fået medvind. Ja. Det er den der revle. Den der revle, de sejler udenom der. Ja. Den starter herinde og løber den vej der ud af. Så der løber ligesom sådan en revle der. Så lige på den anden, på den anden side, ligesom du kan se strømmen der. Der bliver lige sådan en halv meter dybere. Så var lige her, lige her, hvor den skiller ud af der. Sådan lige halv meter dybere der på den side her. Når man står der og fisker ind over. Ja, det er meget fedt at fiske i strømmen ind over det der, når havørnene kommer. Havørnene kommer langs med kanten der tit. Ja, så. Rundfisk. Rundfisk. Den har sgu da hugget, den der. Ja, det har den anden også. Og okay. De hænger faktisk bare godt fast på de enkeltkår der. Ja, ja, det gør de. Og de først sidder der. Ja. Stille. Blom. Det er du da meget god til. Det ved ikke, om jeg er. Så er det åbent i en egen hornfisk serveringsbutik der. Stegt hornfisk med persillesovs. Yes. Nej, det tror jeg ikke. Det var en lille øje, er det ikke det? Ja, ja. Fedt. Klarer du den? Ja, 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 ja. Vi klarer den selv. Godt. En lille sølvpil. Ah, ja, mand. Helvede, John. Ikke nu. Har du blik mod, vel? Nej. Jamen, det var fint lige med en havre. Ja.
Yes! Ah, det ved jeg ikke. Ja, jo. Ah, det ved jeg ikke. Ah, det er bare hornfisk. Hey! Den larvede. Ja. Farvel. Sølvbi. Hvorfor stod du så langt nede? Fordi der er fisk hernede jo. Ja, nu? Hvad? Har du fået med en? Ej, ja, så har jeg fået 3 hornfisk også. Nå ja, okay, ja. Er der fisk her? Ja. Ja. Hvor stor er den der? Ja, ikke ret stor. Så har jeg fået fisk. Ja, ja. Tag den op og så genudsæt den. Ja, ja. Fin lille fisk. Det var det. Bare sæt den her, du. Skal nok finde ud, du. Altså, laborant. Der. Bum, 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 bum. Sådan ud. Ja. Jamen, Så vil du få det, vi kom efter, hva'? Ja, ja. Ej, jamen, der var også fisk derhen, mand. Der var fyldt med hornfisk, mand. Okay. Jeg gik ud på den der revle, man kan se. Ja. Så ude på den side der var fyldt med hornfisk, altså. Der var så mange, så jeg fik en. Ja. Men de lå og rullede og bunkepulede. Ja, det gjorde de også her før. Ja. Oh, yeah.